da jeg sad i 8. klasse og hørte to drenge bag ved mig sidde og sige, at kvinder kan ingenting osv., så tændte et eller andet i mig, som gjorde, nej, det skal være løgn det her. Og så undersøgte jeg, hvad de politiske partier mente, og hvorfor de mente det. Sådan, så jeg faktisk havde nogle gode argumenter, som jeg kunne kaste tilbage i hovedet på dem. Og det gjorde jeg også blev aktiv i politik. Jeg er forbrugerordfører for SF, jeg er trafikordfører for SF, jeg er gift med en skøn mand. Og så tror jeg, at nogen vil mest kende mig for at være den der EU-politiker, for det har jeg været i rigtig mange år og blandet mig i EU-debatten i Danmark og i Europa som sådan. I SF fungerer sådan, at vi er nødt til at koordinere. Altså vi er 23 mennesker, som arbejder med hver vores område inde i Folketinget, og vi er jo nødt til at tale sammen og sige, at vi har tænkt os, at det ikke er den politiske linje omkring uddannelse eller trafik eller hvad det nu er, og så bruger vi gruppemøderne til at tale sammen om de forskellige forslag og hvad vi skal mene om det i Folketingssalen, for det nytter jo ikke noget, når vi går derned, at hvis vi havde vidt forskellige holdninger. Det skal vi i hvert fald have fundet ud af på forhånd, så det er det, vi bruger gruppemøderne til. Ind under, som normalt bliver en cyklist, når de bliver kørt over af baghjulene. Den der traktat, Aslak, står der noget omkring cyklister? Har tjekket det? Der står ikke nogen cyklister. Det er rigtig sjovt, når man lykkes med at lave politik. Jeg har været med til allerede nu at bestemme, at der skal bygges en bro i Danmark over Femern. Jeg har været med til at beslutte, at vi skal prioritere cyklisme højere. Jeg har været med til at beslutte, at mærkning på produkter I skal stadig være den der 100 grams ernæringsmærkning bag på produkterne. Altså det er sjovt at være med i politik, når du kan flytte noget eller ændre noget ved at være til stede. Men det er også frustrerende at være i politik. Især med en regering, der baserer deres flertal alene på Dansk Folkeparti, så de ikke behøver os. Og det tror jeg nogle gange, jeg synes, hvorfor nu det, når vi nu kunne gøre det så meget bedre. Så det er jo både sjovt, men det er også svært, og det er også indimellem hammerne frustrerende. Altså, politik må ikke blive så personligt, at man sætter sig ned og græder over det, når man kommer hjem, eller bliver rasende og kaster med stole. Man har brug for et eller andet buffer. Selvom politik selvfølgelig også er hjerteblod, og selvom politik også er sådan nogle gange, at man har lyst til at kaste med stole, så må det bare ikke være det hele tiden. Og forbrugerpolitikken er rigtig vigtig for mig. Forbrugerpolitikken er vigtig, fordi at det er jo alt det, vi omgiver os med. Det handler om, hvorfor vælger vi den bank, vi gør? Hvorfor vælger det pensionsselskab, vi gør? Hvorfor vælger vi de fødevarer, vi gør? Det er hele vores dagligdag, at vi skal sikre nogle ordentlige spilleregler for forbrugerne. Og jeg synes, den helt store udfordring, det er jo for eksempel, når man skal købe fødevarer. Hvordan skal man gennemskue de her fødevarer? Hvordan skal man vide, at de ikke er blevet transporteret rigtig langt, eller at der ikke er kemikalier i, eller lignende ting? Og der har vi jo som politikere en opgave i at sige, det skal være gennemskueligt. Altså, når det handler om sundhed, og når man skal ned og købe et sundt produkt, så skal der være et trafiklys på pakkerne. Det er grønt, det er nok sundt. Rødt, det skal du helst holde dig fra. Og gult, det er, du må gerne lige tænke dig om, det kan godt være, du kan købe det her, men så skal du nok ikke købe andet i dag. Og det er det, vi har brug for som forbruger, det er gennemskuelighed, og det er politikernes opgave at sikre det. Den måde, man kan få et liv til at hænge sammen, når man har en travl folketingsdag, og man samtidig også gerne vil have et privatliv, det er simpelthen ved at planlægge og organisere sig ud af det og sige, at selvom jeg har 1000 sager på min skrivebord, det har jeg altid, altså jeg kan ikke gå for Christiansborg og sige, nu har jeg tømt skrivebordet, så må man sige, jamen nu, jeg skal lave det her i dag, og det skal jeg nå, men jeg skal også gå klokken 4. Og der finder man ud af meget hurtigt at prioritere at sige, ærgerligt, jeg skal gå nu, for netop også at få tid til min lille datter og få tid til min mand og mine papbørn. Og det er et prioriteringsspørgsmål, det lærer man meget hurtigt. Ligestilling i Danmark halter jo bagefter, både når det gælder mænd og kvinder. I forhold til kvinder er det meget tydeligt, når vi snakker arbejdsliv, så er det for de ikke samme løn. Der er 80% forskel i løn mellem mænd og kvinder stadigvæk på det danske arbejdsmarked. Man siger, at mænd og kvinder har lige rettigheder til deres børn, og lige rettigheder også til at have dem halvt, hvis de bliver skilt. Så er det jo tankevækkende, at når man går til retssystemet eller i domstolen, så er det kvinden, der får medhold ud af 95% af sagerne. Det er sådan noget, som kan gøre mig edderrasende.
grundlæggende har jeg det bare sådan, at jeg kan ikke nøjes med at have dig et godt liv selv. Jeg vil simpelthen ændre verden, så alle mennesker har et godt liv. Og det handler om, børn, der er født hos alkoholikere. Det handler om børn, der lever i den tredje verden. De skal simpelthen have samme muligheder og samme chancer, som min datter har. Verden skal bare være et bedre sted. Også til de fremtidige generationer. Og det er det, der driver mig hver gang. Og hver gang jeg tænker, at det er også så besværligt at være i politik, eller der er så mange problemer, og så har jeg sådan lidt, ja, men hvem skulle ellers gøre verden til et bedre sted, hvis du ikke gider at lægge en indsats?